Det er med til at minimere vores udgifter. Denne video handler om miljøledelse og om at se lidt frem i tiden og sætte sig nogle miljømål, som både er til gavn for miljøet, men også til gavn for virksomhedens økonomi. Derfor har det været vigtigt for os at have en meget aktiv miljøledelse, hvor vi fokuserer meget på vores udgifter og vores drift og kan være et eksempel på lige frem, om der kommer 8 eller der kommer 15 liter ud af et brusereje. Hvis I ikke har det, så start med at lave en miljøpolitik. Miljøpolitikken sætter rammerne for jeres miljøarbejde og skal være meget overordnet. Og hvert år går I så igennem det her følgende miljøhjul. Vi starter omkring årsskiftet ved at se, og det betyder, at man kigger på virksomheden. Hvad er der for nogle tiltag, man kan lave og lave af forbedringerne? Så tænker man ved at prioritere og dermed lave miljømål og en plan for, hvordan det udføres. Tredje del er en reel udførelse af miljømålene og den reelle gennemførelse på virksomheden. Til sidst ved årsskiftet tjekker man, om alt er, som det skal være. Fik man gennemført det, man ville? Fik man de besparelser, som man ønskede, eller hvad er der sket i løbet af året? En årlig miljøhandlingsplan med miljømål kan fylde så meget, men den kan også fylde så meget. Skriv jeres miljømål ind i et skema. Sørg for, at miljømålene bliver smarte. Først og fremmest skal miljømålene være specifikke. Det betyder, kald en spade for en spade. Så i stedet for at redde hele verden, så handler det om at skifte til f.eks. miljøvenlige rengøringsmidler. Miljømålene bør være målbare. Det betyder, at man kan måle, om man har opnået de besparelser, man ønsker. F.eks. at man har sparet et vis antal liter vand i løbet af året. De bør være ambitiøse, det vil sige ikke for nemme. Så i stedet for at skifte et par enkelte pærer til LED, så er det hele lobbyen, man skifter til LED. Men de skal også være realistiske. Så find nogle miljømål, der kan lade sig gøre inden for et år eller to, i stedet for at man vil skifte hele på én gang. Og så er der tidsfaktoren. Sæt noget tidspunkter på, hvornår I vil opnå de forskellige mål, så I dermed kan holde jer op på det og kan lave noget ordentlig planlægning. Hvis du vil vide mere omkring miljøledelse, så kan du gå ind på Greenkeys hjemmeside.